God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Carsten Krabbe. Vi er tilbage i Black Mountain, Montana. Og jeg tænkte, vi skulle lige ud en lille smuttur, tænkte, på at lige skulle besigtige det landområde, vi har købt. Som det lige ser ud, så har vi jo købt det, der ligger på den her side her, hvor vi ligesom kører nu. Så jeg tænker, alle de træer, der står herinde, det er mine. Så det er jo bare om at komme i gang. Vi har en masse grej, vi skal have testet ud, inden vi sådan kan komme videre. Jeg tror faktisk, vi skal lidt længere op. Vi har træer helt herop til. Så der er masser af træer. Spørgsmålet er jo bare ad lidt. Noget af det, vi også lige skal have testet, det er jo, terrængående noget af det, der er grej, der vi har købt, det er, fordi at når vi kommer herhen til, vores landområde fortsætter faktisk den her retning her. Det går rimelig meget ned ad bakke her. Så det handler også om, at der er også en bjørn. Så spørgsmålet er vel, hvor terrængående er noget af det der stumper, der vi har købt. Jeg har købt en lille ting mere, fordi vi havde jo 200 et eller andet penge, 1000 penge tilbage. Men jeg har købt en ting mere, det kan vi lige kigge på, når vi kommer herhen nu. Crap. Og vi har beholdt den her lille en her, fordi den er faktisk ret sej at ligge og køre rundt med inde i skoven. Det har jeg brugt lidt tid på for lige at kigge til, hvordan det var ledet, så det hele så ud. Men jeg har faktisk købt en ting mere. Jeg har købt mig sådan en... jeg har købt mig den her Katsumutsu. Den her Katsumutsu ting her. Forestry Machine. Den her Katsumutsu 875. Den kan køre 20 km i timen, og så har den jo den her fangarm her bagpå. Det er ligesom man kan skifte. Den har trælenbord dæk på til at starte med. Men man kan også skifte den over til de her... Olsfords nogen her, og der har vi så igen de her forskellige slags. Som den lige ser ud nu, så har jeg bare købt den med trælborg, fordi så kunne vi teste begge dele, når vi nu ligesom skulle til, så der var lidt terrængående oppe i skoven. Hvad for noget af det her, der sådan måske fungerede bedst, det tænkte jeg, det var ret fedt lige at finde ud af. Og så skal vi se, om vi kan finde ud af at styre sådan en krab-ting der, og så løfte de der op. Men det er en helt anden side af historien. Det ser sådan her ud. Som I kan se, så har den de her trælbord-dæk på, den har ikke ligesom den anden herovre. Træhøster. Vores Katsumutsu, og så 931 XC. Den har jeg fået sådan nogle eco-tracks på. Hvad for noget, der er bedst til at køre rundt inde i skov med, det ved jeg faktisk ikke helt. Så har vi jo alle de andre stumper her, vi har fået transporteret herned. Så det er vel i teorien sådan set bare kom i gang. Og det første vi måske sådan set faktisk bliver nødt til at teste en lille smule ud, det er jo nok den her. Fordi den kan jo... den skal vi bruge til at fælde nogle træer. Men jeg har også været ved at kigge lidt rundt herover et eller andet sted herover. Der er der sådan nogle... er der sådan nogle her? Nogle træpinde her. Der tror jeg nok nogle af dem, de er... Den er for heavy, den er for tung, så den kan vi ikke løfte på. Men der er nogle af de andre herover. De er ikke for heavy. Så dem kan vi også godt løbe på. Jeg ved, jeg har altså på fornemmelsen af, at man godt kan få penge for de her, så er nogen som de her træklodser her, og så er spørgsmålet bare lige ad, hvordan og hvorledes vi lige skal få den transporteret rundt. Men det er slet ikke det, der er det vigtigste i dag. Først og fremmest, så skal vi lige have tjent lidt flere kvaster, så vi kan komme videre med vores lille Black Mountain Forestry ting her. Og vent lige lidt, inden vi skal noget som helst, så skal vi lige have slået F1 fra, og vi skal slå 9 fra. Sådan der, og så gør vi lige sådan her, Høj lyd. Sådan, så var der lige taget billede. Så kan vi godt gå i gang. Det vi skal teste i dag, det er selvfølgelig, jeg tænker vi starter med lige at køre herhen til. Og så prøver vi lige at finde ud af, kan den finde ud af at skære sådan et birketræ her? Og nu skal vi lige slå lidt derfra der, for jeg kan ikke huske alle de der knapper der i forvejen. Fordi det er noget med, når vi trykker på den her, så kan vi køre armen frem og tilbage. Og vi kan dreje førerkabinen, eller førerhuset, hvor den sidder på. Det er venstre musetast. Jeg ved ikke, hvad tasterne de er på Xbox og sådan noget ting. Så det, og Playstation. Det må jeg selv lige lægge råd med. Og vi kan køre armen op og ned.
Og vi kan køre den. Vi kan køre den op og ned. Og vi kan. Kan vi ikke rigtig anden med? Kan man ikke. Jeg troede faktisk, man kunne forlænge den en lille bitte smule. Kunne man godt. Det er måske faktisk lidt nemmere. Sådan der. Det med J og N. Godt det der. Og hvad er så med K? M, der drejer vi kabinen. Der løfter vi den op og ned. Super fint. Sådan der. Ah, okay. Nå, nu tror jeg, jeg har styr på det. Nu tror jeg, jeg har styr på det. Og hvis vi så drejer på den her, så kan vi dreje selve hovedet. Det er meget fint, at alle tasterne, de er blevet lavet til. Altså, jeg synes faktisk, det er meget fedt, at alle de her taster her, de nu hedder, nu holder vi begge musetaster nede. Men ved for eksempel at trykke på Shift, Left Shift og J. Kan man trykke på Left Shift. Det er der ikke den dag. Hvis vi trykker på Control, det er stadigvæk ikke noget. Nå. But anyways, vi kan dreje hovedet ved at holde begge musetaster inde. Vi skal have hvis man tænder for den, så kommer den derfra. Super fint. Og vi har indstillet den til, at der skal klippe i 8 meter. Jeg tænkte, det var sådan set meget fornuftig længde på sådan en her til at starte med. Hvorfor ser det ud som om, at den er skæv? Har jeg nu fået det gjort skæv? Det kunne jo være fint, hvis at den var lige. Og så skal vi lige have den jo lidt længere ned. Står der der. Jeg vil sige, der er ikke en helt stor forskel på det her. Det kunne godt være, at vi skulle lade være med at køre ind gennem busken. Men måske mere at køre den anden vej omkring. Den fortæller mig vel, hvis at this tree is not supported by this woodcutter ting. Yes, jeg har ikke sagt noget om endnu. Men det kan også være, at det er fordi, vi ikke rammer. Jeg tænker alligevel lidt, at det er alligevel sådan lidt et halvfarligt udtryk, der kommer med. This type of tree is not supported. Okay, så vi kan ikke fælde sådan et birketræ på sådan en her. Okay, kan vi nok heller ikke fælde den her over. This type of tree is not supported. Okay. Så birketræer og så nogle af de der andre, jeg ved ikke lige hvad der for træer, de er ikke supported af sådan en her. Hvad så med dem her over? De er supported. Det er jo forhåbentlig. Eller så er vi godt nok put, hvis vi skal til at fælde alle de her træer her med en håndsav. Is this tree supported? I actually think so. Og hvis vi så sørger for lige at jage den. Så kommer der sådan en fin en, hvor der står X. Sådan der. Ned med dig. Og så trykker vi, har sat den til at save mit 10 meter. Ja, nu ligger, kommer den jo så til at lægge den modsatte vej. Ej, dammit. Der er lige lidt indvending i forhold til det her med træ, tror jeg. Det kan man nok ikke, når man har en trappind med sig.
Kan man nok ikke. Får vi den ind igennem førkabinen og alt muligt andet. Fedt nok. Super. Vi skal lige øve os lidt, tror jeg. Nu har vi også fældt mega mange træer i hånden. På hånden. Ja, smart er nok at køre den lidt ud til siden, og så bare bakke baglæns. Eller bak. Fordi hvis man bakker baglæns, så kører man i automatisk. Eller hvis man bakker, så kører man vel automatisk baglæns. Kan man ikke? Og anyways, hvis I rigtig, rigtig godt kan lide det her, så kan I jo vise det super, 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 super. Vælg at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som er placeret og foretager os i dag, jeg skal lige vende mig til det her. Sådan der, og så pakker vi herhen. Ikke løfte dem ret højt, når at og hvis I rigtig godt kan lide det her, så kan I, hvis det er super, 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 lige smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet andet til det, som at vi sidder og foretager os i dag, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er sprit nye her til min kanal, så håber jeg naturligvis, at I nyder det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap på at abonnere på. Vi vil så gerne have nogle flere abonnenter her til min kanal. Og så vil jeg samtidig med også sige, at hvis man også gerne vil, eller hvis man har lyst til, så har jeg jo lige startet en helt ny spilserie op, der hedder Dawn of Man, her på min kanal. Jeg synes, at tjekke det ud. Det er godt nok ikke farming simulator, men der kommer farming og alt muligt andet lækkert i det her fremadrettet. Ja, det var meget bedre. Det var meget bedre. Indtil videre, så synes jeg faktisk, at det foregår som rimelig okay, det her træ. Det bliver hejs her. Altså, følge en lille smule. Sådan der. En anden form for så lander de lige så stille og roligt der. Så kører vi bare hen, og så tager vi bare den næste. Ja, det kommer til. Jeg kommer til at tage 0 og ingen tid, inden at vi kommer i gang. Anyways, jeg har altså lige startet en ny spilserie op, der hedder Dawn of Man. Der er vi tilbage i stenalderen, og vi kommer til at skal arbejde med landbrug på et eller andet tidspunkt, når vi kommer teknologisk langt nok frem i tiden. Vi er der ikke helt endnu, men det kommer, det kommer. Og så er der, så skal vi herhen igen. Jeg forsøger sådan lige at samle den en lille bit smule, for jeg har på fornemmelsen af, at det så bliver lidt nemmere og bliver det en lille bit smule nemmere at samle op, når vi kommer dertil. Jeg tænkte du lige, at du skulle deroppe ovenpå. Det var da et midt og nede en sted at lægge sig. Men det kan vi da, det er vi da heldigvis flere om at bestemme, hvordan det lige skal være. Hvordan der? Jeg ved ikke, hvor mange træer der kan være på sådan en sådan en af de der fætter der, som at den der vi har købt også. Hvad vi skal huske at løfte den en lille smule for jorden. Vi bakker lige ned igen. Og så skal vi have kørt dig fremad. Så skal jeg holde mig af venstre musetast, medmindre jeg gerne vil dreje side til side. Så vi har fat på den der. Crap. Nej, jeg tror det er bedre. En lille smule bedre. Lige lidt op, og så bakker vi lige lidt. Hvordan ser det indtaget ud, når man gør det her? Kan vi lidt tættere på? Sådan, og så og køre lidt længere frem. Og så siger vi X. Det er da sådan set meget cool i det der. Og så skal vi lige løfte den lidt op. Og tilte den. Og så jeg tror ikke, vi faktisk ikke kan løfte den længere. Nej. Måske også sådan rigeligt højt, det der. Men det her, det der sådan set faktisk er forholdsvis simpelt. Det tror jeg godt, vi kan finde ud af.
Jeg er lidt spændt på, om de der hinder bliver for lange til, at de kan være på både den ene og den anden. Og nu har vi i hvert fald fået testet den her ud. Jeg tænker, at det er en tilvænningssag, man ligesom skal have gang i, for ligesom at få det der til at fungere ordentligt. Og det kan jeg også huske fra Brunese Bjørn i sin tid, at det var, altså, man skal lige vende sig til det, og når man, nu har vi så fejlet hvad, 1, 2, 3, 4, 4 træer, jeg synes faktisk, det er gået sådan rimelig okay. Du kan lige komme med her, fordi du landede lige lidt uden for stakken. Sådan der. Så tænker jeg, at vi skal prøve den næste herhenne. Og så må vi se, om Karsakama han kan finde ud af at styre sådan en her. Sådan en Katsumoto Forester 875. Det var da helt vildt. Tænker man kører herhen ved siden af. Så gør man sådan her, på en eller anden måde. Og så skal vi have... Hvad har vi så at taste? Så har vi igen en... så kom der eddermame med smæk på her. Så kom den opad. Nu er den kommet op. Og hvor langt? Den kan blive langt, eller er den der? Det er måske også lige rigeligt langt. Eftersom at de ligger bare lige hernede. Der. Og så er det vel ikke dem her, så åbner man op. Haps. Så kan vi dreje den. Prøv at se, vi kan dreje den der. Yes, yes. Hvad gør den der? Den kører op og ned. Super. Der. Og så skal vi have... Vi har den javet ned, ikke? Vi ved, hvor mange træer vi kan have gang. Vi kan en pind. Yes, yes. Så er det den der. Upti. Det kan måske godt komme til at tage lidt tid, hvis vi skal have hele skoven op i sådan en her. Elsker vej. Så skal vi herhen af. Nok de her. Det var også en falsk vej. Sådan der, du er bedre. Hvordan bliver de så holdt fast på sådan en her? Fordi lige umiddelbart, så ser det ud som om, at de render ved siden af. Der er rims med til. Fint nok. Der er i hvert fald to. Kan man også. Der er også en der. Men det kan godt være, at de ikke skal være 8 meter, men de kun skal være 4, for at de ligesom kan være på den her. Fordi der er godt nok rimelig meget bagud og rettet ting der på den der. Hvad med dem herovre? Vi skal lige have pælt den der af. Eller lige sætte den et sted, vi kan finde den igen. Hvis vi nu sætter den her hen ved skuret. Herhen. Så ved vi, at det er herhen lige i øjeblikket. Der har vi arbejdsdimser herhen. Sådan. Af med dig.
Så skal vi lige se til, om ikke vi lige kan få fingrene i den der. Det er som om den er blevet væltet omkring. Kan vi komme op her? Ja, ja, det kunne vi godt. Spørgsmålet er så, om vi kan vinde herinde. Uden at falde ned. Knap. Vi skal nok kunne få den af på et eller andet måde. Skal vi bare igen? Åh, det er noget vildt dallerværk, det her. Det kan godt være, at min første plan med at gøre det her, det er ikke den nemme eller den smarteste. Sådan, så fik vi den i hvert fald. Upti. Knap. Fordi er den lidt længere? Er den måske? Det er den måske lidt. Nu vil jeg holde der. Ja. Lige om jeg vil sige, så tror jeg kun, det skal være 4 meter, hvis det skal være på den der. Hvad nu, hvis vi tager den her? Det er kæmpe krabben. Umiddelbart vil jeg sige, at der burde kunne være mere i sådan en her. Lige herhen. Fordi at nu har vi jo købt det sådan, så at den var hernede i stedet for at den var helt oppe i luften. Så er det jo meget smartere, at den lige kommer ned på jorden. Skal ikke luften så højt? Tror jeg ikke. Hvordan er? Der var den. Og de passer lidt bedre til de her 8 meter pinde her. Det største problem er bare, at der er sådan en stik javret, der stikker op der. Så skal vi lige... Det passer lidt bedre med de her 8 meter kæppe her. I stedet for. This object is too heavy. Men de kommer så selvfølgelig heller ikke til at ligge helt lige. Det kan man så kun øve sig en lille smule på. Og få dem til. For en fremadrettet. Der kan vi selvfølgelig også bare gøre sådan her. Ja. Kunne man så ikke. Kunne man tage fat hernede. Ah, bum. Au.
Okay, besværligt. Og lidt træls. Og også lidt træls. Du klappede helt op. Du er klappet helt op. Sådan. Og så skal vi måske have... Jeg skal lige finde ud af, hvor filen i luften vi gør det her smartest. Så vi får alle dem her med. Fordi det er fjollet at ligge og have sådan en kæmpe stor grab her. Fordi vi skal godt købe sådan en telehandler eller sådan et eller andet andet. I stedet for, hvis at den nemmere kan fange alle pindene an. I stedet for, at vi kun har nogen af pindene med. Der er der ikke nogen grund til at have sådan en stor en her. Hvis at den ikke kan finde ud af at fange alle pindene. Eller jeg ikke kan finde ud af at styre den, så vi kan fange alle pindene. Det driller. Ej, de samme taster, der sker ikke en bjælle. Det er da godt at åbne op. Og så vil vi gerne have dem alle sammen med nu. Eller i hvert fald så mange som overhovedet muligt. Sådan der. Det var i hvert fald tre mere. Eller hvad? Okay, det godt kommer til at gå hen og blive nogle mega lange afsnit, hvis at jeg skal ligge og gøre det her. Fuck dem. Det er så også som om, at den her like har taget den alle sammen med. Oh. Ja, den har ikke fjernet alle grenene. Okay, hvor har den ikke det? Jeg faldt over af. Hey, og den er der faldet udenfor. Og i løften.
skal jeg, det kommer også til at kræve lidt øvelse, kan jeg mærke på mig selv. Så herhen, og så skal jeg lige have fat på den der også. De ligger jo bare hulter til hulter. Det er bare kende besværligt, det her. Men den ligger der også. Super fint. Kom. Den ligger der super fint. Er det noget, vi kan tage de her spyd her, og så gøre sådan her med dem? Kom. Så skal jeg selvfølgelig bare lige brot på, og et brot på. Og når man så fandt med at fælde sine træer, så tager man sine træer. Nu kører vi bare lige med den der lille stak her. Ja, det er selvfølgelig meningen, at man skal sørge for at se, hvad jeg kan få fyldt sådan en der helt fuldstændig op. Med alle de pinde, der nu ligger her rundt omkring. Jeg kan se, at vi mangler lige den der også. Det var ikke godt nok. Det var ikke godt nok. Det var ikke godt nok. Sådan det der, og det her spyd, så har vi vist det hele, har vi ikke? Og jeg tror, så tror jeg nok, så har vi vist alle træet. Bum, ned med dig. Og så, at du så allerede spændt fast, det var da mega fedt. Kan man ikke sætte spændbånd på, når den er heroppe på, eller hvad? Prøv. R. Jeg tror ikke, der er flere. Hvor kun der er de to. Super. Så kører man en tur med dem her. Og teorien, så vil jeg faktisk allerhelst, måske faktisk allerhelst køre med den her, for den her kan godt nok køre 53 km i timen. Hvor at den der Katsumoto ting der, vi skal den her vej, den der Katsumoto med krabben på, den kan også kun, eller Kumasatsu, eller hvad det nu hedder, dem der kommer fra Sverige og Finland, som er ejet af nogle japanere eller koreanere, den kan kun køre 22 km i timen. Hvorimod den her, den er jo så, som sagt, kan køre 53. Så jeg laver, at vi måske lige kommer til at køre 53 km i time, fordi så meget skal vi heller ikke køre. Og vi i hvert fald fået, nu har vi i hvert fald fået det første læst træer. Jeg ved ikke, om man får pind på det her kort her. Men jeg håber, at vi får en rimelig okay mængde for det. Nu er vi i hvert fald kommet i gang. Og vi har fået fældt de første træer, og vi har fået testet de der køretøjer ud. Nu skal vi bare lige øve os en lille smule, tror jeg. Inden at vi sådan virkelig, virkelig, virkelig kommer i gang. Der kan være, der skal komme nogle timelapse og sådan nogle ting. Hvad meget fik vi for 4.595 penge? Det vil sige cirka 1.000 penge per træ eller sådan noget af den stil. Det var ikke meget. Men hvis nu vi får den sævet i 4 meter, så kan det være, at de måske bliver en lille smule nemmere at få låset op på sådan en her. Sådan så vi måske kan overveje noget af det. Fordi jeg har nogle flere mods. Jeg har faktisk fundet rigtig mange mods til det her kort her, hvor jeg tænkte, når vi nu skal til at være skovarbejder og alt muligt andet, så skal vi have en hel masse andet ting, som vi skal lege med, mens vi er i gang. Og så er vi jo, og der er både bygninger, og der er andre værktøjer, der er køretøjer, der er vogne, der er andre ting, som jeg tænker, det kan være mega fedt at prøve at sidde og lege med. Det håber jeg naturligvis, at I er helt vildt meget med på. Og hvis I rigtig godt kunne lide det her afsnit her i dag, altså selvom at det godt nok måske var en lille bitte smule for køl, og en lille bitte smule, we are in the starting business of travelwood cutting ting med sådan nogle lidt større maskiner, så håber jeg naturligvis, at I synes, at det her var mega fedt.
Og så kan jeg jo vise ved lige at smide videoen her et like. Og hvis I har nogle kommentar eller et eller andet til det, som at vi har siddet og foretaget os, og vi glemte en pind. Det er da ikke nok at komme med. Så er I naturligvis... hvad var det, hvad vil jeg sige? Ja, hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi har siddet og foretaget os i dag, så er I naturligvis rigtig velkommen til at komme med dem også. Og hvis I er spritnyere til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap for at på, eller abonnere på. Og så vil jeg sige, indtil næste gang, kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kamme. Vi ses så meget mere. Farming Simulator, eller Foresting Simulator. Ja, fra Farming Simulator 2019.